Er der så nogen, som der står på, der kan hoppe? Hoppe rigtig højt. Jeg vil se alt sammen rigtigt. Hoppe rigtig, rigtig højt. Ej, det kan I godt gøre bedre. Hop, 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 hop. Hop alt sammen. Hop rigtig meget. Hop, hop, hop. Ja. Ja. Mm. Jeg tror, det går. Jeg tror, det går. I er vist gode nok til at hoppe. Kan I så stå på et ben, imens I hopper? Er der nogen, der kan det? Kom så alle sammen. Hop lidt højere. Kom så. Kan I godt. Kan I ikke bedre end det? Kom så. Hey, du faldt du derover. Du faldt, du skal i fængsel. Kan du så gå derhen? Fængsel med dig. Godt, så altså. Bare sned jer normalt igen. Nu har vi allerede min fange. Min første fange. Åh, hvad skal jeg så finde på? Alle sammen, drej rundt. I skal dreje rundt. Rundt, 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 rundt. Rundt og rundt og rundt og rundt og rundt. Bare på væk ben, drej rundt. Rundt og rundt og rundt og rundt. Nå, er I færdige med at dreje rundt? Hmm. Ved I hvad, I skal lave sprøllemænd alle sammen. Kom så op. Sprøllemænd. Op med armene, og så ned igen. Så op med armene, og så ned igen. Og så op, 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 op. Alle sammen op og rør jer. Det er meget sundt. Ja. Ja, det går vist fint nok, det der. Næsten tilfredsstillende. Ja, I kan bare stoppe igen. Er nogen, der har fået varmen? Har I fået varmen? Jamen, det var godt. I skal være så, I skal være rigtig, rigtig varme. Meget, meget varm. Ja, svedig. Okay, alle sammen. Nu skal I... hvad skal jeg finde på? I skal løbe frem og tilbage. Løbe frem og tilbage. Fra den her side til den her side. Hurtigt. Løbe frem og tilbage. Løbe frem og tilbage. Ja, det ser godt ud. Løb så hurtigt. Hurtigt, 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 hurtigt. Pas godt på, at I ikke falder. Fordi ja, det går ikke, hvis man kommer til skade. Kom så, løb frem og tilbage. Løb frem og tilbage. Stop bare igen. Stop bare igen. Men det her det er heller ikke nok. Jeg skal underholdes mere end det her. Kan I tage armene op? Og så tage armene ned igen. Så tage dem op, og tage dem ned. Og så bøj knæene, når I tager dem ned. Så tage dem op, stræk jer helt så meget, jeg kan. Og så helt ned. Og så helt op, og så helt ned. Og så helt op, og helt ned. Hvor hurtigt kan I gøre det? Hop. Kom så! Det kan I da godt alle sammen gøre. Kom så! Det ser godt ud, det her. Ser godt ud. Jeg er meget stolt af mit folk lige nu. Men husk, hvis I bare laver én enkelt fejl, så er de fanghullet. Du derovre med de denimbukser og det kort hår. Du bukkede ikke benene, kan du så komme i fanghullet? Og ved I hvad alle sammen? Jeg synes faktisk ikke, det er godt nok det her. I skal alle sammen flyve. Faktisk vil jeg gerne have, I flyve lige nu. I skal alle sammen flyve. Det er for dårligt, jeg har jo bukket!